Sofie og Victoria laver nogle anmeldelser til videoer og til film, og så til nogle hjemmesider. Optagelse 1. Værsgo. Jeg vil gerne lave anmeldelser på 2 videoer. Og det skal være Never Say Never og Baby. Never Say Never, den vil jeg ud, det er antal 6 stjerner, ikke? Så vil jeg give den 6 ud af 6 stjerner. Den er tip-top, simpelthen. Og Baby ud af 6 stjerner, så vil jeg nok give den 4,5. Nej, jo, 4,5. Man kan eventuelt synge nogle lidt af sangene. Baby, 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 no, baby, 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 no. Ja, og så er det Never Say Never, never, never say never, never say, never, never say, never say, never. I will never say never, never. Paradise. Oh. Det er dig. Ja, jeg vil godt lave. Jeg ved ikke, hvor meget. Det er mig. Klap 3, scene 2. Værsgo. Victoria fortæller om nogle videoer, og værsgo. Ja, jeg vil godt for det første anmelde en video, der hedder en sang, den hedder Mistletoe. Det er Justin Bieber, der har sunget den. Der synger den, og jeg vil give den 5 ud af 6 stjerner, fordi den er rigtig god. Men jeg er ikke så glad for videoen. Ja. Så vil jeg også give det til en anden en. Den hedder Girlfriend. Det er med Avril Lavigne. Den giver også 5 ud af 6 stjerner. Så vi kommer lige over til, jeg skal og ja, det var de anmeldelser, for de er rigtig gode. Sofie fortæller om nogle film. Til optagelse 1 og værsgo. Jeg vil sige, hvis I ser på Titanic, så er den vildt god, men også lidt klam faktisk. Men det er en god kærlighedsfilm, hvis til dem, der godt kan lide kærlighedsfilm. Nå, men så vil jeg gerne mellem. Det er sådan en serie af en art. Det er en serie, der hedder Arn Tempelridder. Og den er vildt god. Det handler om en dreng, han hedder Arn. Han falder så ned i starten for sådan en høj ting, ikke? Ja, sådan en høj træting. Højt fuglebur, kan man sige. Eller hvad det hedder. Ja, og ja. Så tror alle, han er død, men det er han ikke, og så kommer han op igen, ligesom, og så kommer han op og så kommer han igen op, og så bliver han gift, og så får han 2 børn, en der hedder Magnus, og dem må de, ham og hans kæreste, de må ikke se Magnus, og de havde ikke engang selv bestemt navnet. Så er der en, der hedder Lille Knut. Det er Knuds søn. Han er den mindste. Han dør, fordi han får en pil i brystet, tror jeg det var, eller sådan noget. Fordi de skulle ned på havets bund, men det... Nej tak. Klaptræ, scene 4. Victoria fortæller om de bedste film, hun har set. Og action. Ja, det er rigtigt. Jeg vil godt lige fortælle om Twilight. Jeg vil give den, jeg starter med at... Ja. Den der... Sofie, kan du lige hente mine ting? Sofie, hente lige mine ting. Tænd lyset! Kan du lige hente mine ting ude på badeværelset? Den er rigtig god. Det handler om en, der hedder Bella, og en, der hedder Edward.
de er Edward og vampyr. Og det vil Ebbe... Tak, og halskeden. Ude på toilettet. Ja, så den er rigtig god. Det er min yndlingsfilm. Jeg giver den 6 ud af 6 stjerner. Den er bare super. Og ja. Og så får de... Nu vil jeg godt fortælle Twilight Breaking Dawn. De får en datter. Edward og Bella. Sofie. Edward og Bella får en datter. Hold nu op. Edward og Bella, de får en datter. Ja, det var også det. Min lille søster, det Sofie ødelagde det hele. Hvad er det, du fortæller? Nogle hjemmesider. Kom, stil dig. Sofie anmelder nogle hjemmesider. Optalt. Sofie anmelder Sofie anmelder hjemmesider. Optagelse 1 og værsgo. Ja, jeg vil gerne reklamere for min egen hjemmeside. Det er faktisk min hjemmeside, jeg mener det. Den hedder 1, 2, 3, 4. Nej, Sofie. www.hjemmesider.dk/1, 2, 3, 4 Sofie. Det er et ord. Det er et ord, ja. 1, 2, 3, 4, der. Det er uden mellemrum. Og det er uden mellemrum. Nej, ja, det er rigtigt. Der kan man så, ja, hvis I går ind og kigger, så kan I jo se, hvad det er. Undskyld, var det for kamera? Ja. Nå, undskyld. Ja. Og så er vi tilbage. Ja. Kommer der Big Brother nu? Vent lige lidt. Nej, jeg skal lige lave nogle hjemmesider. Jeg skal lige lave nogle hjemmesider. Klap. Victoria fortæller. Victoria fortæller Anmelder nogle hjemmesider. Den var rigtig god, den jeg lige fortalte om. Optagelse 1. Optagelse. Scene. Optagelse 1. Optagelse 1. Værsgo! Nej, action! Ja, det er rigtigt. Jeg vil først reklamere for Go-Supermodel. Det er sjovt. Og så Move. Nej, det gider jeg ikke. Ja, og så vil jeg Facebook, du kender næsten alle. Men ja, min egen hjemmeside, den hedder også www.123hjemmesider.dk/ Victorias sider, og det er Victorias sider, det er et ord. Victorias sider, det er med et s. VICTORIASIDIE. Ja, og det er et ord. Ja, ja, det var, nu vil vi godt sige tak herfra. Slut. Nej, vi skal se farvel til kameraet. Ja, slutscene, optagelse 1 og værsgo. Ja, det var så alt, vi havde for denne gang. Se med i de næste videoer, så får I endnu mere om det nyeste mode. Hej hej! Skal jeg snart stoppe?